Fruen fra havet handler om de valg, vi træffer, og de valg, vi ikke træffer, og om at turde forlade den, man lever sammen med. Jeg hedder Benjamin Kidder, og jeg er skuespiller, og i Fruen fra havet spiller jeg den fremmede. Den fremmede er en sømand, som vender tilbage til sit livs kærlighed. Hun er i mellemtiden blevet gift med en anden mand, og den fremmede har ikke kunne glemme hende. Jeg går til rollen på en måde, hvor jeg forsøger at gøre ham konkret, fordi han er og skal være, i store dele af historien i hvert fald, en diffus størrelse, fordi han i lang tid lever han kun i hendes fantasi, i hendes erindring. Jeg tror, det der egentlig gør mest indtryk på mig, er, at vi, og i høj grad vores instruktør, Liv Helm, har fået skabt et prøverum, hvor vi er modige, og hvor der bliver sagt ja til alle idéer, der kommer. Så den arbejdsglæde og det engagement og mod, der er, det gør dagligt indtryk på.